Vi er pissestive. Er det kun Mette? Ja. Kom så, gutter. Spil. Vi skal lige se, hvad det er for et spil. Kom så. Hvad er det? Kategori. Alkohol. Alkohol, ja. Helt med procenter i. Hvad kan I bøge så? Ice. Peter. Vodka. Kuldækker. Cool up. Jægermeister. Coca-Cola. Fanta. Er der ikke procenter i med det? Som Mette drikker. Nå. Og det skal jeg lige se, Mette gør. Hvor meget? Bare en tår. Stor tår. Så er det Karoline til at vinde. Jeg er ikke klar med det lige nu. 7. Stop! Nej, for fuck. Så kan du ikke drikke. Jo, her. Du drikke. Så er det Mette. Samme dans. 8 af helvede. Er det ondt? Hvad er 8'eren? Hvad er det for? Hvad er det? Ja, det kan det. Jeg fik en lille kategorier, mand. Helt i røven, og nu er de døde. Det er det i hvert fald nu. Ja. Var det mig? Nej, du har lige trækket det. Det er dig. Det er dig. Det er dig. Men det er du, der ringer. Hej, hvad er det? Nå, hej. Hej, Tor. Jeg greb det. Din mor var sjov, det er så helt. Kom med, du drikker mig ikke. Ej, det er ondt. Du kan få Karoline, du drikker.